også lidt lange her. Det er nok de fleste dinosaurer, de har sådan nogle næbagtige, som vi har været forbi. Se, og så er den rigtig tæt på en. De er seje. Det er to. Meget spændende, de sejeste. Og så har de der ringe. Wow. Og den kan jo løbe virkelig hurtigt. Det er den store langhals igen. Og man kan også se den træ i vejret. G-Waxer! Og hjerten er større end vores fod. Eller så er Isabelle. Så den ligner ligesom, den har lagt et æg.